Første gang I vinder DM, hvad betyder det for jer? Det er stort for os. Jeg tror, da vi gik ind til den her turnering, og vi så, at der var nogle afbud fra Mathias og Mathias, så vidste vi godt, at så var mulighederne der. Og da vi så, at Chris og Vester de taber i første runde, så tror jeg, at vi var lidt ekstra motiveret til at nappe den her. Så mere glad for, at vi gjorde det. Og I kommer lidt tilbage i begge sæt. Hvordan oplever I kampen derinde? Men super, super nervøst og super rodet, men jeg føler også lidt, at de tager sig også lidt på sengen, Markus og Alexander. De har lagt en god gameplan for, hvordan der kommer fnider i maskinen på den her side. Så det er også stor kredit til dem. Yeah. Men at vi får kæmpet os tilbage og ikke smider håndklædet, det tror jeg, det er noget, det vi skal tage med. Det er vi blevet bedre til, fordi at du har først tabt, når den sidste bold er afgået. Det er sådan lidt klichéagtigt at sige, men det er i hvert fald for vores markerskabsbetydning at kæmpe hver bold. Det tror jeg ikke, det har givet os rigtig, rigtig meget, så det er noget, som vi ikke er så gode til og har haft mange problemer med førhen. Så jeg tror, sådan en sejr her, den betyder måske lidt ekstra for os, når vi faktisk lykkedes med at kæmpe os tilbage.